Vi har en ligesidet trekant her, og vi vil gerne lave andre figurer ud af den ligesidede trekant. Og det gør vi ved at tage alle trekantens sider og dele dem op i tre lige store dele. Tre lige store dele. Og selvom trekanten ikke er tegnet helt lige, så gælder det om bare at forstå meningen med formlet. I den midterste del konstruerer vi endnu en ligesidet trekant. I den midterste del, som vi har herover, konstruerer vi en ligesidet trekant. Den ser sådan her ud. Og sådan. Vi er nu gået fra en lige side trekant til noget, der ligner en stjerne. Og det gør vi igen. Alle sider deler vi altså ind i tre lige store dele. I det midterste linjestykke indsætter vi en lige side trekant. indsætter en lige side trekant her, og det gør vi på alle trekantens sider. Og det gør jeg alle de her steder. Sådan. Nu tror jeg, at du har forstået meningen. Og øh, nu er vi ved at være færdige, og så vil trekanten, så vil trekanten se sådan her ud. Og så kan vi gøre det igen. Alle linjestykkerne deler vi op i tre lige store dele og tegner endnu en ligesidet trekant. Ligesom der og der og der og der. Og der. Nu kan du godt forstå, hvad det er, der sker. Vi kan blive ved med at gøre det her. Og det, vi skal lave i den her video, er derfor at tænke over, hvad det er, der sker. Og hvad det er, vi tegner. Vi kan blive ved med at gøre det. Ved hver gentagelse kigger vi på alle sider og deler dem op i tre lige store dele. Og så vil den næste gentagelse være tre lige store dele. Og i den næste gentagelse gør vi de igen det midterste lignende stykke til endnu en lige side trekant. Den figur, vi beskriver her, kalder vi Cox Sniffnuk. Koks Sniffnuk. Den blev først beskrevet af manden, vi ser her, som var en svensk matematiker, Niels Fabian Helge von Koch. Det her er en af de første beskrevne fraktaler. Det her er altså en fraktal, og grunden til, at det er en fraktal, er, at den ligner sig selv lige meget i hvilket målestoksforhold vi ser den. Hvis vi ser på den i det her målestoksforhold, så ligner det, at vi har en masse trekanter med en masse bum på. Hvis vi zoomer ind, vil vi se det samme slags mønster. Zoomer vi endnu længere ind, ser vi det igen og igen. En fraktal er altså noget, som i alle målestoksforhold ser nogenlunde ens ud. Det er derfor, det kaldes en fraktal. Og det, som er interessant og er grunden til, at den hører under den her kategori af geometri, det er, at figuren rent faktisk har en ubegrænset omkreds. Hvis vi bliver ved med at gøre det, altså hvis vi vil lave Cox Snifnuk, skal vi gøre det et uendeligt antal gange på hver enkelt mindre trekant her. Vi bliver ved med at tilføje endnu en lige side trekant på den side. Og for at vise, at den har en ubegrænset omkreds, så kigger vi på den side herover. Vi starter her, hvor vi begyndte med den originale trekant, den her side. Vi siger, at den har længden S. Den deler vi ind i tre lige store dele. Vi har s tredjedele. Det kan skrives som s tredjedele, s tredjedele og s tredjedele. S tredjedele, s tredjedele og s tredjedele. I den midterste del laver vi en side trekant. Alle de her sider er lige med s tredjedele, s tredjedele og s tredjedele. Og nu har vi længden af den nye del. Vi kan ikke kalde det en linje mere, da den har et lille bump. Længden af den her del herover, den her side har nu ikke mere længden S. Den er nu S tredjedel gange 4. Før var den S tredjedel gange 3, men nu har vi 1, 2, 3, 4 segmenter, som hedder S tredjedelen. Efter en enkelt gang, efter et skridt, efter vi en gang har tilføjet trekanter til vores nye side, efter vi har fået bumpet, har vi nu 4 gange S tredjedel, eller 4 tredjedel S. Hvis den originale omkreds, når den er en trekant, er lige med p 0, efter første trin, efter vi har et sæt bump, er vores omkreds lige med 4 tredjedel gange den originale omkreds. Da alle sider nu vil være 4 tredjedel større. Hvis den har lavet af tre sider, er alle siderne nu 4 tredjedel større. Så er den nye omkreds 4 tredjedel gange det. Nu skal vi lave det næste skridt, det er 4 tredjedel gange det første skridt. For hvert skridt vi tager, bliver den 4 tredjedel større. Den bliver altså 4 tredjedel større i forhold til det sidste skridt. Hvis vi gør det et uendeligt antal gange, hvis vi altså ganger et hvert tal med 4 tredjedel et uendeligt antal gange, får vi et uendeligt tal, der beskriver en uendelig længde. p uendelig er omkredsen, som hvis vi gør det et uendeligt antal gange er uendeligt. I sig selv er det ret sejt bare at tænke på noget, som har en uendelig omkreds. Hvad der er endnu bedre, er, at den rent faktisk har et begrænset areal. Når vi siger et begrænset areal, dækker det over et afgrænset omfang af plads. Vi kan rent faktisk tegne en figur rundt om det her, og så vil den aldrig udvide sig mere end figuren. Vi laver ikke et formelt bevis, vi tænker bare over, hvad der sker på hvilken som helst af de her sider. I den første skridt har vi den her trekant, som bliver delt og lad os lige tegne, hvad der sker. Så den næste gentagelse, at vi tegner de her to trekanter herover og de her to tegn herover. Så indsætter vi nogle trekanter herover, her, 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 og så videre. Vi skal ikke mærke til, at vi kan blive ved med at lægge flere og flere til. Vi kan altså lægge et uendeligt antal af de her bum til, men vi kommer aldrig videre end udgangspunktet. Det samme er gældende på den side lige her. Det gælder også den her side, og også den her. Og også den side herover også den side, vi har her. Og selvom vi gør det et uendeligt antal gange, vil den her figur, Kok Snifnuk, aldrig have et større areal end den afgrænsede sextant. Og den vil heller ikke have et større areal end en figur, der ligner noget som den her. Vi tegner en vilkårlig cirkel, vil vi vil gerne tegne den uden for sextanten. Og det vi lige har tegnet i blå, eller den sextant, som er tegnet i lilla, de har tydeligvis et areal. Koksnifnuk vil altid være afgrænset, også selvom vi kan tilføje de her bump i et uendeligt antal gange. Vi har altså set en masse seje ting her. For det første er det en fraktal. Vi kan zoome ind, og den vil stadig ud som det samme. Endnu en ting er ubestemt omkreds og et bestemt areal. Det kan godt være, at vi tænker, at det er meget abstrakt det her. Ting som dem her eksisterer ikke i den virkelige verden. Det er et eksperiment, som folk taler om i fraktalverdenen. Det er som at finde omkredsen af England eller hvilken som helst ø. England ligner lidt. Ikke at vi er geografieksperter, men det ligner noget i stil med det her. Først gætter vi måske omkredsen og måler den her afstand. Vi kan også måle den her afstand plus den her afstand. Plus den her afstand, plus den her afstand, plus den her afstand, plus den her afstand. Den har en afgrænset omkreds. Den har tydeligvis også et begrænset areal. Det kan godt være, at vi tænker, at det ikke er lige så godt, og vi er nødt til at gætte omkredsen en smule bedre end det. I stedet for at gøre det så groft, er vi nødt til at lave en masse små linjer, så vi kan komme tæt på kystlinjen. Og så synes vi, det er et meget bedre gæt. Men lad os sige, at hvis vi zoomer nok ind, så vil kystlinjen ligne noget i stil med det her. Kystlinjen vil altså have alle de her små buler i den. Da vi tog det første skridt, målte vi bare det her Der målte vi bare det her. Nu tænker vi, at det jo ikke er omkredsen af kystlinjen. Vi er nødt til at gøre det på mange flere sider. Vi skal gøre noget i stil med det her, for rent faktisk at finde omkredsen af kystlinjen. Det kan godt være, at vi tænker, at det var et godt gæt af omkredsen, men hvis vi zoomer endnu mere ind på den her del af kystlinjen, så finder vi ud af, at det rent faktisk ikke helt ser sådan ud. Det vil gå ind og ud sådan her. I stedet for at have de her grove linjer, der bare måler det sådan her, er vi nødt til at komme endnu tættere på. Og det kan vi blive ved med, indtil vi kommer ned på det atomare niveau. Den faktiske omkreds af en ø, eller et kontinent, eller hvad som helst, er rent faktisk lidt i samme kategori som fraktaler. Vi kan tænke på det som noget, der har en næsten bestemt omkreds. På et eller andet tidspunkt kommer vi ned på et atomart niveau. Og så vil det ikke være helt det samme, men det er lidt af det samme fænomen. Det er interessant at tænke over. Det er interessant at tænke over.